bare her bag mig. Jeg synes bare stærk ham der. Der er lidt mere fart på. For se. Jeg tror, at du skal på nettet og kigge i aften, det kan jeg love dig. Pas på, nu står du bare stille her. Hold øje med den gamle. Er han ikke kommer på din side? Men hvis jeg holder øje med, at han ikke kommer derovre. Ikke også? Fuck, men det er altså på her med det hele. Jeg kan lade mig løbe ind. Jeg kan slet ikke se ham, kan du det? Men vi så håndbolddrengene. Også i den grad. Kommer de nu? Vil du også slå bag, Jonas? Nej, jeg skal ikke gøre det. Det er ikke kommet. Så kommer... Ja. Husk at smile. Så. Du skriver ikke autograf.